Sebastian John, Andreas Skovgaard, Peter Vindahl Jensen og Gustav Markussen fik alle debut for U21, landsholdet forleden, og landstræneren var godt tilfreds med alle fire. Hele fire spillere fik debut, da U21 landsholdet i torsdag spillede testkamp mod Østrig. I startopstillingen var der blevet plads til både Viborg keeper Sebastian John og FC Nordsjælland forsvarsspiller Andreas Skovgaard. Undervejs i opgøret blev FCN keeper Peter Vindahl Jensen og Lyngby offensivspiller Gustav Markussen sendt ind til debut. Og landstræner Niels Frederiksen var meget tilfreds med indsatsen fra alle fire. Det gik rigtig fint. Det var fire gode præstationer. Fik et godt indtryk af det melde, siger Niels Frederiksen til bold.dk. Sebastian spillede de første 60 minutter, og Peter kom ind og spillede resten. De holdt nullet, og det er jo ikke helt skidt, når man er keeper. De var havde ikke så mange store redninger, fordi Østrig ikke skabte så mange chancer, men de gik fint ind med nogle gode igangsætninger. Skovgaard spillede fint som venstre stopper i tremandsforsvaret, og Gustav kom ind med en masse energi. Han var med det ene mål og lavede også andre fine offensive ting, siger Niels Frederiksen. Peter Vindahl Jensen er den eneste af de fire, der har været med på U21 landsholdet tidligere, og de tre andre er gået ind på holdet uden problemer. De er faldet godt ind. Jeg tror også, vi har et hold, der er nemt at falde ind på. Men alle debutanterne har spillet landsholdsfodbold i de yngre årgange, så de kender mekanikkerne, siger Niels Frederiksen. Kunne du forestille dig at bringe nogle af dem i spil mod Georgien på tirsdag? Det kan man ikke udelukke. Det er noget, vi kigger på efterhånden, som vi nærmer os kampen, siger Niels Frederiksen. Danmark møder Georgien i en EM-kvalifikationskamp tirsdag eftermiddag. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu af Nikolaj Skovsgaard til Efting.